Ej, den er cute. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har med Saf. Sidst vi lavede sådan en sit-down video, hvor vores lille get ready with us, og den kunne I rimelig godt lide. Hvis I ikke har set den, så se den måske nu, så giver den her bedre mening. Men vi snakkede en del om vores bog. Så hvis du klikker ind på den her video og tænker, hvad fuck snakker om i en bog, så er det ikke fordi, at vi elsker at læse. Det er lidt en anden bog, kan man godt lidt sige. Vi lavede den lidt inden sommerferien. Mm. Og den handler egentlig bare om vores ungdomsliv. Altså lidt om vores fester og drenge og missioner og lidt alle mulige sjove ting, som sker i vores liv. Ikke nok med, at der er alt muligt sjovt, vi skriver og gør, så har jeg jo gået meget op i, den skal se flot ud. Måske lidt for meget. Det er det, der gør den charmerende. Efter vi lavede den video med Get Ready With Us, og jeg nævnte det så meget, var der så mange af jer, der var mega intrigued. Jeg fik så mange DM's af folk, der bare ville vide mere om den her bog. Men så var jeg bare gået lidt for meget i gang, og der var nogle lidt personal ting. Så nu, der starter vi forfra med en ny bog. I valgte, vi lige vil starte her i det nye år. Den her var jo kun for halvdelen af året, så den her bliver for hele det nye år. Og de her bøger, de er bare købt i Bog og Idé. Og så er alle de sådan ligesom, de her man ting, vi bruger til at pynte bogen og bla bla. Det er for alle mulige. Ja, det er for alle mulige. Blandt andet Tiger, Søsterne Grene, indkøbscentre ting. Ja. Det den her video faktisk skal gå ud på, er at vi vil begynde på den nye bog med jer. Og ligesom lave layoutet for det, fordi det er lidt svært at vise jer den anden, når der står så mange personlige ting. Vi tænkte, det var en god idé at starte for frisk, så I kan se rigtig meget og følge med i, hvordan det gør, step by step. Og så vil jeg prøve at sætte i løbet af videoen nogle screenshots ind, hvor jeg har streget rigtig meget ud. Nogle sider for den her bog. Vi kommer til at tage udgangspunkt i nogle sider her. Jeg tænker bare, at vi skal komme i gang, og så hygger vi lidt og snakker lidt. Det, der ligesom startede vores bogs karriere, var forsiden. I har sikkert set den på Instagram. Den er seriøst. Eller Pinterest eller sådan noget. Tema, tænker vi. Måske noget love, noget? Ja. Noget... Fordi, ja, det her, den her, den bliver endnu vildere end den der. Den bliver endnu vildere. Og det er jo meget personal, så I kan sikkert finde på noget bedre end os. Skriv det meget gerne ned i kommentaren, hvis I kommer op med idéer. Vi kunne sagtens bruge nogle flere, for vi sidder ofte fast, fordi vi kan godt lide at sådan lave i den hver gang, vi ser hinanden. Ja. Og sådan, vi sidder ofte fast i, når, hvad kan vi så lave? Ja. Og sådan nogle gange, hvis der bare ikke er sket en skid, så, så er det bare... Men nu skal vi lave en forside, og jeg tænker, at vi starter med at gøre ligesom sidst, at vi skriver Lukas og Sofie. Vi har virkelig en helt collection down here af alt muligt pynte noget. Og vi snakker lidt om, at vi skulle lave lidt noget kærlighedsnød, fordi det egentlig handler om boys. Vores sådan overskrifter, eller hvad det er, vi skriver, det kommer sådan hen ad vejen. Vi laver det ikke alt sammen lige nu. Hvis der for eksempel har været en af os har holdt fødselsdagsfest eller sådan noget, så er det jo først noget, der bliver skrevet på til den tid. Så plejer det at få en hel side for sig selv. Ja. I kan lige for eksempel se nu billeder fra Sofs fødselsdag. Der lavede vi helt temasider. Og nu går vi i gang. Ej, den er cute. Ja. Se, hvor cute de her er. Jeg er i fuld gang med forsiden. Den mangler rimelig meget, men jeg tror lige, vi hopper videre nu. Der skal bare meget mere på. Vi ved bare ikke helt, hvad nu, om det skal blive ved med hjertet eller bare noget andet. Vores næste side i vores bog. Den her, den alle piger har en kiss-list. Ja, alle har det en kiss-list. Vi har bare gjort det lidt sjovere. Ja, vi har bare gjort det i alfabetræk, for det. Så der er styr på det. Og vi lavede en ret cute lille detalje med nogle kyssemunden. Det kunne også være, at vi skulle gøre det igen. Så jeg ved ikke, om det er den, der skal være vores næste, eller om vi skal finde en anden. Vi har nogle sider i første, hvor vi var sådan der, hvad er vores type lige nu? Og det er ret sjovt, fordi at nu, der er rimelig meget anderledes, føler jeg. Det er ret sjovt at føle sådan, om ens type ændrer sig. Sofies type og Lukas type. Og så vi skriver en masse punkter. Men vi viser ikke, hvad vi skriver. Vi viser layoutet. Det ser rimelig kedeligt ud nu, men nu vil vi lave nogle små punkter ude i siden. Vi vil bruge de her stjerner, og så sætte dem sådan på række. Her kan I lige få lov at se, at vi har lavet lidt stars. Og så herudfra vil vi skrive nogle ting, og så vil vi printe nogle billeder af os selv. Det vi godt vil have, og hvem vi selv er. Vi kan gå hjem og finde et godt billede. Så er det nu. Vi skal kiss everyone from the alphabet. Jeg tænker rimelig meget, at vi kopierer den her side med samme layout på tekst og nogle kysmunde, så jeg vil gå i gang med at skrive, og så fik jeg gå i gang med at kysse. Ej, det blev lort. Nu vil jeg join Sof. Der er lidt mange vægge imellem. Nu har jeg lige fået sat dem på med noget tape, fordi limen virkede åbenbart ikke. Men nogle af jer vil nok sige, at den er pænere. Fuck det.
Der er lidt nogle smutchel labor, men altså, nu vil vi gå videre til den næste slide. Vi har bare skrevet alle bogstaver på de næste mange sider. Og vi har også gjort det sådan, at vi har en farve hver. Vi har lysrød og lilla, vi ligesom kan kende forskel på. Ja, det var sådan en ting, vi kørte hele vejen igennem den sidste bog. Da vi lavede den her bog, tænkte kun, det skulle være sommer, men så begyndte vi at lave lidt årstider, så lilla og lysrød passede ikke rigtigt. Og vi mistede de der tusser, vi brugte hele tiden. Vi mistede dem hele tiden. Den næste side, vi vil lave, er den her side, som hedder med missioner. Så vi vil lige lave et lille skema, og så skriver vi bare alle mulige ting ind. Nogle af de ting, vi godt kan sige, vi gjorde. Vi skulle fx ud af nøgenbade. Der var en bevidst person, vi skulle kysse. Vi skulle kysse med en fra vores klasse og sådan noget. Så det var bare nogle lidt sjove ting, som var lidt svære at opnå. Nogle af dem krævede alligevel lidt. Vi vil lave et lille skema og finde på nogle nye. Let's go. Noget ikke rigtig så meget. Det er det så samme, vi kører lidt her, så vi kommer ikke lige til at vise jer, hvad det er. Men det kan være, at vi lige vil pynte et eller andet her. Okay. Det var den side. Okay, nu kommer Sofs og jeg måske yndlings side. Fuck, men det er bare fordi, den er så sjov, og det her, det bliver lidt psycho-agtigt. Ja, altså det handler egentlig bare om sådan der, hvis vi har lavet noget med en dreng eller sådan noget, og ligesom den anden har taget et billede af det, eller at man bare har et billede af det. Hvis vi bare har et billede af, at en anden person laver noget lidt, så er det sådan noget, vi har printet ud, og så klister vi det på. Så vi kalder det caught on camera. Vi kan lige vise det her, og så skriver vi sådan datoen, og lavede en meget flot collage. Vi var lige lave overskriften, og vi brugte to sider på det sidst. Så lad os lave bare overskriften. Nu har vi fået lavet lidt sider klar, og den næste, vi vil lave i forlængelse af den her, vi kalder den ikke så hemmelig beskeder sidst, fordi at vi har nogle fucking sjove screenshots af underlige samtaler, og så lavede vi ligesom ikke så hemmelig beskeder, så havde vi også ligesom printet det ud. Så nu vil vi også bare lige skrive det. Nu har jeg lige kopieret det. Den er klar til at få sat nogle screenshots ind i løbet af året. Det bliver pissegodt. Den får også lige lov at få lidt klistermærker som den her. Vi kører igen med stjerner. Det ser rimelig tomt ud lige nu, men det er kun fordi, at de er klar til, at der bliver smidt nogle billeder ind. Men vi vil selvfølgelig opdatere lidt i vlogs en gang imellem, hvad sådan, hvordan det går. En af de sidste sider for now, som er nok min favorite, det er Kiss and Tell. Ja, Kiss and Tell. Den var jeg lidt arbejdet. Altså, den går ud på, at vi ligesom skriver, hvem det er, vi har kysset med, og sådan, hvem er os, der har gjort det. Mm-hmm. Og så rater vi dem ligesom, og lige giver sådan, hvad siger man, et par ord, et par sådan stikord om kysset. Vi plejer at gøre det ud af sådan 5, og så skriver vi måske sådan der, 3 ud af 5. Det var ikke så godt, men han var dejlig. Eller et eller andet andet sjovt, der skete under, som rimelig vigtigt. Og så har vi bare skrevet navnet plus os, og så har vi sådan haft lister over. Det er bare for at holde styr på det. Nu kommer det til at hedde Kiss og Tell. Ej, det var så dumt det der. Så er der Love in the Air. Jeg tænkte lige, vi kunne gennemgå nogle af dem, vi ellers har lavet. Så gjorde vi også rimelig meget ud af sådan årstider. Vi havde ligesom sommer, efterår og vinter. Vi lavede ligesom sådan fra den 1. til den 31. Det var ligesom bare en månedsoversigt om, hvad der ligesom skete hver dag. Ja. Vi havde også bare en to-do list. Hyggelige ting, vi skulle gøre i efteråret, sådan noget med se nogle uhyggelige film og lave græsk og sådan. Ja, sådan noget totalt efterårsagtigt, og Halloween og sådan noget. Og så havde vi ligesom en side med vores lovers i efteråret. Og så havde vi også bare en hel side dedikeret til ligesom ferien, efterårsferien. Ja. Og vinteren, der havde vi lavet, hvor at hver dag i december lavede vi en ting, vi skulle gøre. Det var alt fra at få lavet julenegle til at lave en juledrink til at DM en dreng på Instagram. Ja, alle nogle små ting, man kunne gøre, ligesom selvom man ikke var sammen, og det var en hverdag. Den sidste side i vores bog var faktisk ligesom vores nytårsforsæt ved den næste bog. Så vi var rigtig meget op i sådan årstider og sådan ferier og fødselsdage. Vi er i gang med at planlægge vores sommer bucket list. Sidste år der havde vi også undercover names. Vi havde helt side med sådan navne. Skjulte navne. Nå ja, vi havde også kodesprog. Nå så, ja. Så var det ligesom sådan nogle enkelte ord, der betød noget. Sådan, eksempel nu, vi går på toilettet nu, hvis der lige er sket et eller andet sjovt, vi bliver nødt til at snakke om. Så havde vi ligesom, i stedet for at vi sagde, hey Lukas, skal vi lige gå på toilettet? Ja. Så sagde vi bare lige et eller andet til hinanden. Ja, det var fun. Ellers har der bare været vores dyrbare lille baby, som vi havde skiftet med at have. Så nu har den fået en ny ven. Vi håber, I kunne bruge det til lidt inspiration, og vi håber mega meget, at I laver en. Vi vil bare sige tak, fordi I så med i den her video. Og husk at like og subscribe.